oktober 1965. I aften er vi nået tilbage til 17. august 1978. Dengang blev nyhederne præsenteret i sort-hvid. Det var lige før forhandlingerne om Camp David-aftalen blev indledt. Indrigsministeren hed Egon Jensen, og Preben Møller Hansen var formand for Sømændenes Forbund. Værsgo til Bjørn Elmqvist. God aften. Skibsreder Asger Lindinger har i dag midlertidigt standset betalingerne i alle sine virksomheder. Han har mistet millioner, men mener alligevel, at han kan komme igennem krisen. Kommanditisternes advokater siger, at beslutningen er ensidig og ulovlig. I aften kl. 19 blev strejken i Esbjerg Havn afblæst. Det betyder, at al passager- og containertrafik igen afvikles normalt. Forud gik en række dramatiske aktioner. Indrigsminister Egon Jensen oplyser, at der mangler 2.300 sygeplejersker inden for sundhedsvæsenet. Det er første gang, der er konkrete tal på bordet. I morgen kommer der en ny bog om Glistrup-sagen. Forfatteren er lektor i skattepolitik ved Københavns Universitet. Han siger, at skatterådene har snorksovet. Lederne i Dansk Industri er for dårlige, siger specialarbejderne. De har fremlagt et program, der skal øge beskæftigelsen. En del af de millioner, der i øjeblikket bruges på forarbejderne til Storebæltsbroen, er ikke spildt, selvom projektet måtte blive udsat. Vi har været på en boreplatform i Storebælt. Skibsreder Asger Lindinger har indstillet sine betalinger.